Lejre Å. Hvis man er her, vil man mærke en svag lugt af mose, men udover det kan man mærke den friske natur omkring os. Jeg vil nu lugte til vandet. Det lugter af natur. Vandet er ikke som i salt. Det er som ferskvand. Man får næsten lyst til at drikke det. Katrine dufter, som Astrid har sagt, en smule af mose. Der er lidt tang over det. Altså, nu er det bekræftet, at det er første. Denne ekskursion har til formål at bestemme forureningsgraden i det valgte vandløb Lejre Å. Livet i åen kan være påvirket af andre faktorer end forurening med organisk stof. Årstiden. Det er forår, og der er masser af nyudklækkede larver og nymfer i vandet. Åens udformning. Lejre Å varierer i bredde og kurver, som giver mulighed for en bred diversitet af liv. Strømforhold. Lejre Å er en ret stille å med et par små fald. Bundforhold. Lejre Å har en blanding af sand, sten og mudder med træer, der alt sammen giver god mulighed for rentvandsarter. Iltmålinger kan bruges til at vurdere mængden af organisk stof i åen. Er der meget organisk stof, vil bakterierne bruge mere ilt på at nedbryde det, mens hvis der er meget lidt organisk stof, vil der være mere ilt. Vi har anvendt 3 undersøgelsesmetoder: kemiske målinger, iltmålinger og faunaundersøgelser. Ved kemiske målinger kigger man på plantenæringsstofferne, nitrat, ammonium og fosfat i åen. Mængden af plantenæringsstofferne angiver, om der udvaskes næringsstoffer til vandløbet, eller om der er fundet organisk nedbrydning af et stof sted i åen, da næringsstofferne frigives ved nedbrydning. Kemiske målinger er desværre ikke altid optimale, da det giver et øjebliksbillede. Til enhver tid kan forurenet vand hurtigt have passeret åen og dræbt alle følsomme dyr. Vi skal foretage faunaundersøgelser i dette prægtige vandløb i Lejre. Ja, fang den. Ved faunaundersøgelser kigger vi på de dyr, der er i åen. Faunaundersøgelser giver modsat de kemiske målinger et langtidsbillede af åen. Da når dyrene er døde, varer det typisk en sæson, før de kommer igen. De arter, der er meget følsomme over for dårlige iltforhold, vil forsvinde først, og ud fra dem kan vi vurdere forurening. De kemiske målinger gav resultaterne 10 mg nitrat per liter, 0,2 mg ammonium per liter og intet fosfat. Desuden var pH-værdien på 8,5, og hvis vi aflæser i skemaet, kan forureningsgraden ligge i en kategori 1 eller 2, hvilket vil sige, at vandet er let eller slet ikke forurenet. Da vi målte iltindholdet i vandet, gav det resultatet 32,1 mg per liter, hvilket er ensbetydende med kategori 1. Det er dog ikke videre pålideligt, i det iltmåleren på forhånd forventes at være defekt. Faunaundersøgelsen gav flest dyr i kategorien 1-2 på sparketesten, og i kategori 2 ved pilleundersøgelsen. Da de kemiske målinger peger mod kategori 1-2, og faunaundersøgelsen peger på 1-2 og 2, slutter vi, at vandløbet er let forurenet, altså en 2'er. Ferskvandstangloppe og døgnfluenymfe er de væsentlige indikatorer heraf. Som artiklen 1 beslutning 3 fordele for naturen nævner, så er lavbundsjorden altid tæt kontakt med vandmiljøet gennem grøfter eller dræn, og det betyder, at rester af sprøjtegifte, fosfor og kvælstof fra gylden og kunstgødning strømmer direkte ud i vandmiljøet. Dette har alvorlige konsekvenser i store mængder, i det kan medføre plumrede søer og iltsvind i fjorde. En faktor, der er værd at nævne i forbindelse med forurening af et vandløb, er, at lavbundsjorden har svært ved at binde fosfor, så når landmanden kører gødning ud på markerne og spreder mere fosfor til jorden, end afgrøderne kan optage, så vil der være stor risiko for, at den overskydende gødning vaskes ud i miljøet. Når organisk stof tilføres vandløbet, vil det virke som næring til nedbryderfødekæden. Dette betyder, at der ved kraftige forureninger vil ske en formering af bakterierne, og der vil dannes grå eller sorte belægninger på både sten, bund og planter. Efterhånden som det organiske stof vil blive nedbrudt og ny ilt tilføres fra luften, vil disse svingende iltkoncentrationer medføre død af nogle bestemte dyrearter, i det nogle dyr, som f.eks. slørvingenymfer og døgnfluenymfer, er meget sårbare over for forandringer i vandløbet.